alle ting, som ikke vi går efter på en bil, eller alt, hvad der kan gå i stykker, det kan ødelægge en ferie. Og så er det jo vigtigt, at vi får skiftet de forskellige ting. Jo mere vi kan opdage hjemme på værkstedet, det er jo sjovere at kan servicere sig ud af, end at skal ligge og kontakte et værksted og SOS ned på ferien og ødelægge ferien på det, og man skal have en lånebil og hvad ved jeg dernede, det har vi jo før hørt nogle historier om. Så jo flere ting vi opdager hjemme på værkstedet, inden vi tager afsted på ferie, jo bedre er det for bilejerne. Bremserne, de skal skilles ad og smøres op, sådan så når vi kommer ned i bjergene og kører, så kan de også bremse, når det går ned ad bakken, og bremsevæsken ikke begynder at koge. Det er vigtigt, at dækkene de heller ikke er for gamle. Det er også vigtigt, at der er noget slidbane i, sådan så at hvis vi kommer ind i nogle ekstreme vejrsituationer, så kan vi også få vandet væk fra dækkene, så ikke vi kommer op bag for planen og sådan noget. Olien er også vigtig at få skiftet, så der kommer nogle nye additiver i. Og lige sådan, der ikke er vandpartikler i olien og sådan nogle ting. Vi får en rigtig smøring på bilen. Aircondition, den er jo også vigtig at få serviceret. Hvis man nu kommer ned sydpå med et halvfyldt anlæg, så holder vi kø ned i Kasselbakkerne og et eller andet sted, og så er det 28-30 grader varme, og så mister vi køling på anlægget, hvis ikke der er væske nok på. Og så er vi klar til at køre simpelthen. Så langt væk som muligt. Så fede bjergveje som muligt. God ferie.